Hej, jeg hedder Jytte Pelleskov, og i den her strikkevideo, der vil jeg vise, hvordan jeg laver en vrangvendemaske, en VRV. Jeg starter med at tage garnet foran arbejdet, og simpelthen slipper det. Jeg løfter næste maske fra venstre pind over på højre. Så bruger jeg min venstre pind til at gå ned i masken under den flyttede maske, og samle den op. Så tager jeg garnet og strikker den vrang. Så tager jeg igen garnet foran, og så sætter jeg den her, der er blevet en dobbeltmaske, tilbage på venstre pind, og så kan jeg vende og strikke videre. Vi tager den lige en gang mere. Hen til hvor der skal vendes. Garnet foran arbejdet. Flyt næste maske fra venstre pind over på højre. Brug din venstre pind til at gå ned i masken under den flyttede maske. Tag garnet og strik den løftede maske vrang. Tag garnet foran arbejdet igen og flyt den nye maske og den flyttede maske tilbage på venstre pind. Det er blevet en dobbeltmaske nu. Og så vender vi. God strikkelyst.